Velkommen til familien Våg Magnussens julekalender 2024. I denne her julekalender vil vi op til den 24. december tage jer med til en masse julehygge. Alt fra oppyntning af juletræ til åbning af julekalendere, julebaning og meget mere. Vi håber, at du har lyst til at følge med. God fornøjelse. Hej og velkommen til endnu et afsnit af vores julekalender 2024 og glædelig 18. december. Og glædelig 18. december! I dag, der skal vi pakke Amandas julegaver ind. Så det skal vi altså gøre i dag, Isabella. Ja. Og hun får hvor mange pakker? 5. 5 pakker. Og det her, det er altså vores gaver til Amanda. Hun får selvfølgelig også for hendes bedste forældre og alle mulige andre. Vi tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med at få pakket Amandas gaver ind. Ja. Ja, og vi starter med den første, og så kan vi lige vise, hvad det er. Og så pakker vi den ind, og så tager vi den næste bagefter. Vi har selvfølgelig også alt muligt, vi kan pakke ind i. Vi har både rød og diamanter, og vi har alle mulige farver papir her, vi kan pakke ind i. Hvor der både er rød og grøn og guldpapir. Og så er der alle mulige forskellige slags bånd også, vi har her. Og det er rødt bånd. Der er altså rigeligt her, og så er der selvfølgelig også til- og fremærker, fordi det skal man jo have på julegaver. Den første gave, som Amanda hun får, det er det her lille Lego-sæt her, hvor der er en, der står og maler en masse billeder. Så det er altså hendes første julegave, hun får. Der står også det der, ligesom mit tog. Ja, det er nemlig fra den samme serie. Du fik sådan et tog, det er det her hernede. Jeg ved ikke, om man kan se det. Hun fik sådan en togvogn. Så det er altså fra den samme serie. Men det her, det er altså, hvor der er en dame, der står og maler en masse malerier. Og den skal vi selvfølgelig have pakket ind, Isabella. Jeg tror, vi skal have det der... Det er grønne papir. Ja. Så tager vi det grønne papir her og klipper et stykke. Og skal jeg lægge den på? Ja, vi skal lige have et lidt mindre stykke, fordi det er vist lidt stort, der er til. Tror du ikke det? Jo. Så er det måske, er det sådan her? Ja. Cirka halvdelen fra. Yes. Så kan vi lige. Kan du holde en finger her? Ja. Så tager vi noget tape. Så skal du lige vælge noget bånd, Isabella. Det her, fordi hun er et. Den kan jeg godt lide rød. Er det rød, der skal på? Ja, masser af rød. Så begynder du bare at putte dem på, imens jeg lige ordner det her. Så kan jeg også lige skrive et til- og fremærke. Og jeg tager det her med hjerter her. Så skriver jeg til Amanda fra Isabella. Olivia. Isabella. Og Sofus. Så fik vi altså pakket den første gave ind, og det var det her Lego-sæt, hvor der var en, der malte en masse malerier. En dame, der malte nogle malerier. Yeah. Den næste ting, som Amanda hun får i julegave, det er det her sæt fra Lego Friends. Og det er altså både, hvor der er en båd og en bil, og der er nogle pokaler og solsenge og alt muligt. Så det er altså det næste, hun får. Det her fine sæt her fra Lego Friends. Den skal vi selvfølgelig også have pakket ind, Isabella. Jamen det her. Ja, skal det være det røde papir? Ja. Det kan jeg. Og en finger der. Yes. Skal du nok få lov at putte de der diamanter på. Så kan du begynde at putte diamanter på. Men du skal lige vælge, hvad for bånd der skal på. Skal der så blå bånd på? Ja. Ja. Og hvis I ikke allerede har gjort det i forvejen, så... vil det være en rigtig, rigtig stor gave i år at få 1000 abonnenter. Så hvis I lige går ned og trykker på abonner-knappen og lige sørger for, at vi måske kan nå det i år. Vi krydser virkelig fingre for, at vi når det i år. Det kunne virkelig være rigtig, rigtig lækkert at få det som julegave. Men det er selvfølgelig ikke sikkert, at vi når det, men så gør vi det i hvert fald næste år. Så fik vi pakket den næste gave ind, og det var altså det her Lego Friends set med en båd og en bil og alt muligt. Så det er altså den næste ting, Amanda hun får i julegave fra os. Den næste ting, som Amanda hun får i julegave, det er det her Lego set med en scene. Hvor der er en, der står og synger, og der er også noget DJ-pult og alt muligt. Så det er altså, hvor der er en scene. Så det er altså lidt sejt. Så er der vist også noget kameramand og alt muligt her. Prøv at kigge, sådan noget. Der er nogen der. Ja. På den. Den skal vi selvfølgelig også have pakket ind. Skal det være med det her honningkage papir her? Ja. Skal det være det?
Jeg vil gerne have rød bund. Skal det være rødt bund? Ja! Okay. Så skal du putte dem på. Så skriver jeg lige et til- og fremærke imens. Så fik vi altså pakket den næste gave ind, og det var denne her scene her. Yes. Det her Lego-sæt med en scene. Mm. Den næste ting, som Amanda hun får i julegave, det er det her Lego-sæt her, hvor der er en frugtbod, hvor der er en, der står og sælger frugt, og så er der en, der slår sig. Hvad for noget papir skal vi bruge? Skal det være kagemandpapir igen? Ja. Ja. Så på. Der skal det lige... Sølv på. Yes. Skal du sølvbånd på? Så kan du finde diamanterne og begynde at sætte dem på. Sådan at vi kan få dem på os. Så skriver jeg lige til og fremærke her. Til Amanda fra mor, far, Isabella og Olivia. Så blev vi altså færdige med den fjerde gave og fik pakket den ind. Og det var altså det her Lego-sæt her med en frugtbod. Mm. Den sidste ting, som Amanda hun får i julegave, det er det her Lego-sæt her med en havn. Mm. Hvor der både er en båd, og der er en delfin, der hopper ud i vandet. Og der er sådan et tårn og alt muligt her. Og der er en, der fisker. Der er en der fisker, ja. En fisk. Der er en, der fisker, og så er der også en cykel og alt muligt på det her sæt her. Mm. Nu skal vi finde noget gavepapir. Hvad for noget skal det være? Skal det være det røde? Ja, rød. Så tager vi det røde gavepapir. Igen. Yes. Så skal vi nok bruge et rimelig stort stykke, for det er en rimelig stor pakke. Og den skal sølge på igen. Skal der sølge på? Det er også så flot. Så kan du lige gøre det klar. Så får vi altså lige en masse diamanter på også. Og jeg skriver lige til at fremærke imens. Så fik vi altså pakket den sidste gave ind, og det var det her Lego-sæt her med en havn. Yeah. Ja. Tror du ikke, Amanda hun bliver glad for det? Og så er der en delfin ude i vandet og alt muligt. Ja, og en cykel var der med os. Så ja, det er altså den sidste gave, som Amanda hun også får i julegave. Så fik vi altså pakket alle Amandas julegaver ind fra os i år. Og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her. Og så ses vi bare igen i morgen til et nyt afsnit af vores julekalender. Hej! Hej, hej. Hej.